Hej alle sammen og velkommen tilbage til Minecraft. Klokken er rimelig mange om aftenen, men det er simpelthen... Ej, hvad er det for noget, hvad laver jeg? Jeg skal lige gøre sådan her. Velkommen til, og tusind tak for, at I har taget så godt imod Spillian Merchen. Det er simpelthen desværre slut nu. Man kan ikke købe Spillian Merch mere. Desværre. Captain Cat, har du hørt det? Der er ikke mere merch for nu. Der kommer på et andet tidspunkt, hvor vi kommer til at købe merch igen. Men jeg ved ikke lige, hvornår det bliver. Vi skal simpelthen spille noget Minecraft. Og det, jeg faktisk har tænkt mig, det er, at vi skal prøve at gøre vores by lidt flottere, end vi nu har gjort. Vi skal simpelthen have en flot by herinde. Men noget, vi også skal gøre på et tidspunkt, det er faktisk lige at teste vores iron farm. Fordi at vi har... Wow! Hvor var det dumt, det der. Jeg har slet ikke lige testet, om vi havde Elytra på. Men det havde vi heldigvis. Vi skal lige have testet vores iron farm på et tidspunkt, fordi at vi har faktisk ikke testet den. Vi har ikke testet, hvor meget iron vi kan få på en time, og jeg ved ikke, hvor lang tid, at den har stået her og kørt, men... Jeg tror sgu, den virker, gutter. Det fandt vi selvfølgelig også ud af i sidste afsnit, men lad os lige prøve at se, om der spawner en her. Hvordan kan den det der? Gutter, hvorfor spawner den der? Den burde sgu da ikke kunne spawne her. Der er slaps. Hvad fanden er der sket? Hvad fanden er der sket, gutter? Hjælp! Hjælp mig! Du ødelægger alt. Jeg ved det fandme ikke, gutter. Skal vi seriøst gøre et eller andet? Skal vi holde alt det her til? Hvad gør vi? Hey, jeg prøver lige noget, gutter. Det her det er simpelthen sidste forsøg. Eller så må I altså lige hjælpe mig, hvad fanden jeg lige skal gøre ved det her. Fordi jeg aner det ikke. Jeg aner ikke, hvad fanden der skal ske nu. Det virker nok meget af det her. Nu tager vi lige, og så klipper vi lige noget her. Og så prøver vi at lægge carpets på. Det er simpelthen sidste forsøg. Så ved vi i hvert fald, der kan slet ikke spawne noget her nu. Det ved vi. Det er dobbelt op på, at man ikke kan spawne noget, fordi at der... For det første, slaps, der kan man ikke spawne ting på. Carpets, der kan man slet heller ikke noget spawne. Prøv lige at fylde det på her. Dobbelt op med intet spawn. Så finder vi ud af, om det virker. Det er sgu da mega nederen. Heldigvis har jeg min søde får. De søde får, de er fine nok. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Jeg er træt, alle sammen. Jeg har streamet i sygt mange timer, og jeg har redigeret sygt mange timer, og nu filmer jeg igen. Jeg har faktisk også filmet i dag, har jeg ikke? Det kan jeg simpelthen ikke huske. Men i hvert fald, så er det fandme hyggeligt. Det er så hyggeligt, gutterne. Okay. Nå, jeg tror simpelthen ikke, det her det er nok, men nu gør vi altså bare falde sådan her. Ej, nu er der sådan en trader her. Dobbelt op på forvirrende. Hvad er det her for et spil? Givet man en Queen Chance og en Shears her, så den gav sygt meget. Det ville faktisk være ret sejt. Ej, hvor har vi meget lort, hva'? Det er da helt vildt. Jeg forstår det fandme ikke, gutter. Nu fandt vi ud af, at det virker heller ikke, det her. Jeg ved det simpelthen ikke. Jeg ved det fandme ikke mere, gutter. Jeg synes godt nok, det er træls. Jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé, hvorfor den bliver ved med at spawne der. Hvad er det, jeg gør forkert? Vi ved jo selvfølgelig heller ikke, om den er spawnet på det, der, på det her slap noget. Men nu prøver vi lige at gøre sådan her. Nu er der lukket totalt af, og nu... Troede jeg kunne skyde den, men det gør ikke. Og jeg læste også i kommentar, by the way, at man ikke kan have mending og infinity på en bue, så... Rip. Noget helt andet. Lad os da hoppe hen til... Ej, begynder det snart at blive nat. Men prøv at se her. Det er lige præcis det her, jeg mener med... Men jeg vil gerne have bygget noget med husene. Jeg vil gerne have lavet det her om til noget af det her. Spruce her. Så er det sådan noget rigtig hyggegulv. Jeg ved ikke, om det er hyggeligt, men bare sådan lidt mere landsbyagtigt. For I prøver at se, det her det er også mega mærkeligt, at det stadigvæk ser så... Hvad laver jeg? Det her, det skal vi også lige have fikset rundt. Det skal vi lige have fikset også på et tidspunkt. Så det her ser... Eller... Det kan egentlig godt være, at vi snart skal fikse det. Og så læste jeg også nogle andre kommentarer. Det var, at I godt kunne tænke jer, at jeg stadigvæk havde ilden her. Og det kunne jeg egentlig også godt tænke mig selv. Men lige så snart jeg begynder at risikere at sætte ild til mit gulv, så stiger jeg fra. Det gider jeg ikke. Det gider jeg simpelthen ikke være en del af. Det er simpelthen for nøje. Men ja, vi kan da lige starte med at lave noget kisteværk her til en masse farver. Fordi det ved jeg, at vi har brug for på et tidspunkt. Ikke noget, vi har sindssygt meget brug for, men... Skal alt det her bare være kisterum egentlig, tænker I? Skal det ikke stå anderledes så? Måske sådan der? Gutter. Helt seriøst, det gør sådan no shit. Jeg synes faktisk, vores world, det begynder at blive ret flot. Prøv at se. Oh my god. Og så med den her solnedgang. Prøv lige at overveje den. Oh my god. Det er simpelthen lækkert. Nå. Nu fik vi sovet lidt, og det var faktisk, hvis du spørger mig, sygt rart. Wow. Au. Ej, det var ikke så rart, det der. Nå, lad os se her. Jeg ved ikke, om det måske skal være den farve, men det tænker jeg faktisk lidt, det skal. Prøv at se. Så gør vi sådan her. Tre brede, fordi det er lige præcis sådan, kisterne har været. Kisterne, stierne, mener jeg.
Sådan her. Det starter vi bare ud med. Stille og rolig udstartning, skulle jeg til at sige. Det giver ikke rigtig nogen mening. Hvis vi bare lige starter ud med at lave sådan nogle, prøv at se, fine stier. Og så kan vi nemlig lige tage det her, nemlig. Sådan her. Og så lige fikse det her, fordi det gider vi ikke have. Vi gider ikke have det grimme noget der. Det her, det er også grimt. Ej, seriøst det gør. Det bliver fandme flot det her, tror jeg. Jeg tror virkelig, det bliver fedt. Også når der lige kommer noget, prøv at se, nogle sådan trappetrin her på og sådan noget. Ej, det synes jeg fandme er, okay, gutter. We hit the jack, but we hit the, for helvede. Min telefon nu vibrerer voldmeget. Det er Cap. Cap og Rasmus. Jeg kan godt lide Cap og Rasmus. Men lad være. Sådan der. Så for serveren. Hvad? Nu bliver det fandme flot. Så tænker jeg, vi også skal selvfølgelig have det bygget op der. Men det kan vi lige vente lidt med. Sådan der. Vi lige lukke af her. Jeg giver sgu lige en ekstra ud her. Vi skal også have sådan noget gadelygter og sådan noget. Det bliver mega flot. Ligesom det der. Eller ikke ligesom det der. Fordi det er nemlig whack. Det gider vi ikke her. Vi skal have noget, der er meget flottere. Og meget mere professionelt, hvis du spørger mig. Jeps. Sådan der. Prøv at se. Nej, det bliver fandme flot, gutter. Det tror jeg virkelig. Væk med det her. Og på med noget mere dødt. Også væk med det her. Åh, nu får vi fandme meget flint, sikkert. Vi vil lige give en lille omrids her. Hvad skal der dækkes ind? Hvad skal der ikke dækkes ind? Lige præcis det her skal nemlig dækkes ind. Kæft, mand. Jeg kommer godt nok til at savne vores fiskefarmer hen, når det er lige pludselig ikke for... Når det bliver updatet, mand. Det bliver fandme nederen. Så... Vi laver det selvfølgelig mega flot. Hvad fanden var det her? Sådan. Ja, jeg ved det sgu ikke, gutter. Jeg tror sådan her. Jeg tror, det er fint, det er ikke sådan her. Nej, det her, det er fandme hyggeligt, hva'? Åh, oh, er det tre bred? Ja, yep, sådan der. Åh, oh, ej, vi mangler tre. Godt, vi har noget her. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg prøver på her, men prøv bare at få det til at se nogenlunde okay ud. I kan lige... Okay, det der, det gør vi fandme ikke. Jeg ved ikke lige, hvad fanden jeg havde tænkt på der. Så det her, så kan vi have, vi kan faktisk have det, så det er to bred med spruce herinde, og så måske noget andet herinde imellem, men lad os lige prøve at se på det på et andet tidspunkt. Det er ikke lige så sindssygt vigtigt lige nu, føler jeg. Så det er cool nok, vi skal også lige have lavet den ret, altså en hel portal, så det er ikke bare sådan en halv nedtursportal ting. Men lige nu, der synes jeg faktisk, det ser solidt nok ud, altså drenge nok. Lad os lige se opfra, hvordan det ser ud, fordi det er det store spørgsmål. Det vil jeg gerne vide sådan noget. Okay, lad os se. Okay, det var ikke så godt opfra. Lad os lige prøve lidt mere opfra, sådan her. Ja. Det kan sagtens blive til noget. Meget nemt. Det kommer til at se godt ud, gutterne. Det tror jeg simpelthen. Og gutinderne selvfølgelig. Jeg glemmer jer ikke. Bare roligt, gutinder. Og så lige en bro over her, måske. Hvad? Hvor kæft, idéerne kommer strømmer ind, du. Grunden til, at jeg også godt kunne tænke mig at gøre det på den måde, som vi gør det lige nu med, at vi fjerner det der mærkelige døde ting. Det er simpelthen også, fordi jeg godt kunne tænke mig, at det også er det er sådan lidt naturlige del af det. Altså, som om, at vi bare lige renoverer det. Vi renoverer bare lige den her crib. Vi kan lege, at der er en borgerkrig, der har været, og... Jeg ved det ikke. Crib. Og at det simpelthen bare er, altså, er fattige... En fattig landsby, som har brug for en renovering, og så er der simpelthen bare flyttet en kæmpe nice konge derop, som bare er sygt flot. Bare er pigernes drøm. Han bor derop. Han hedder Christoffer. Okay, det er ikke min ko, Christoffer. Bare rolig. Eller, Grim. Så er det tilbage til det her igen. Byggeriet her. Ho, er det meningen, den skulle være over på den side? Ved du hvad? Gør sådan der. Oh, hvad sagde den? Der er også den her lille fountain her, som vi lige skal have styr på. Hvad fanden er der herinde? Har vi trapped en herinde, uden at lave ham om til noget? Nej, det er en farmer. Det er farmeren. Ham har jeg sgu lige glemt. Spændende. Jeg tror fandme, det her det bliver mega luksus. Og prøv at se vores kæmpe træ, der er her. Lige snart vi får løber tør for træ, så kan vi simpelthen bare lige hoppe derhen hurtigt, og så lige nuppe noget mere tree. Med træ. Vi skal simpelthen have lavet en vandelevator, fordi at det er der simpelthen kommet så mange kommentarer med, så selvfølgelig skal vi da det. Det skal vi da. Hvorfor fanden er der ikke nogen, der siger, at vi skal have en vandelevator? Vi skulle da sygt meget træ her, det tager vi sgu lige med. Lækkert. Jeg fik godt lige ryddet lidt op i kisten nu, så det faktisk er nogenlunde til at holde ud og kigge på. Lad os lige blive færdig med det her, eller i hvert fald gå videre med det. For prøv at se, altså jeg tror virkelig, det kunne være nice, lige så snart det begyndte sådan at...
der lige kommer trapper på, og vi lige finder ud af, hvad der skal være rundt om. Men det synes jeg, I skal være med til at bestemme. Lige nu, der ligger jeg sådan lige sådan en base. Jeg kunne godt forestille mig sådan noget, måske sådan noget, noget brick, et eller andet, kunne være nice rundt om, men jeg venter lige på forsvar for jer. Jeg kan lige prøve at teste det, i hvert fald. Men så går vi bare i gang med at renovere byen. Det er sgu da mega drenget, mand. Mega sejt. Nu når der allerede er bygget noget, så er det bare ret grineren bare sådan at bygge det om, hvis I forstår, hvad jeg mener. På ting, hvis det faktisk er Minecrafts, eller Mojang, eller hvad fanden, eller Microsoft, er det egentlig dem, det hedder nu. Men på ting, hvis det er deres idé, at man faktisk lige har lavet sådan en lille skabelon her, så skal man selv bygge byen færdig. Er der nogen, der har tænkt over den før? Hva? Fik vi lige udryddet en hel masse, men altså, jeg tænker egentlig også, at det er fint nok lige at udrydde, så vi bare lige kan skabe lidt plads til, at vi faktisk også kan bygge noget andet, når det endelig er. Så kan man lige bo i sådan en lille snipper jo, samtidig med, ikke, man bor sådan lidt uden for det også. Så det er, altså, vi kan lave en kæmpe landsby, hvis vi har lyst til det. Men lige nu, der skal vi bare lige, som sagt, dele stierne op her, så det lige kan blive sådan lidt mere hyggeligt landsbyagtigt, før vi kan begynde at bygge ovenpå dem, så vi kan. Fordi vi skal, i princippet, så skal vi jo egentlig have givet nogle landsbybeboere et nyt hjem, fordi vi har faktisk lidt nakket deres hjem, og bare spærret dem inden. Men altså, sådan er det. Det er tough times. Sådan der. Fedt, fedt, fedt. På se. Nu er der selvfølgelig lige lidt her også, men lad mig lige fikse det her. Sådan der. Hold kæft, vi er fandme effektive, hva'? Det skulle da gå hurtigt. Lad os lige se, hvordan det ser ud overfra, alt det her. Ej, prøv at se. Det er fandme flot. Prøv at se. Oh, nej. Vi mangler noget her stadigvæk. Ej, ikke godt, ikke godt. Jeg tænkte også på, om vi lige skulle prøve at lave den her lidt mere sådan flad. Så er der sådan en lille fountain her. Den skal vi selvfølgelig også lige have renoveret, men på lige vand kan man egentlig godt. Okay, smart nok. Man kan godt sætte den, man kan stille den igen. Vi skal have gjort et eller andet, så der selvfølgelig kommer lidt mere kontrast i, så det ikke bare er sådan en brun streg af lort. Jeg tror sgu nok, det skal virke udmærket. Der er lige masser af det her stone. Den laver lige en masse brickstone her. For nu vil jeg lige prøve at lave en omrids. Bare lige for at se, hvordan det egentlig ser ud med det der brick noget rundt om det. Ja, det kan sgu noget. Det kan sgu noget. Men jeg ved faktisk ikke helt, om det er for os. Er det for meget så? Med tre bred egentlig. Okay, lad os lige se overfra. Vi kan lige prøve at se det på vores farm her. Ej. Altså, nu er det selvfølgelig ikke lige, det er ikke lige herude, men altså, lad mig lige se, hvordan det ser ud overfra med den her kontrast. Fordi at lige nu, ikke også, så synes jeg faktisk, det ser ret cool ud, tror jeg. Ja, prøv at se. Så vi også lige har det stadigvæk sådan lidt brick-agtigt. Det er sådan lidt midt, og på vent, jeg vangler sgu da en hel side her. Ja, det synes jeg fandme er cool. Det kan jeg faktisk godt lide. Men vi kan stadigvæk gøre et eller andet, men jeg ved ikke, det stemmer om, det er ret cool, ikke? Det er ret cool, det gør. Synes I ikke også, det er cool? Jeg er overhovedet ikke nervøs overhovedet. Altså, hvad synes I? Jeg synes stadigvæk, der mangler noget. Prøv at se. Altså, det er flot nok med det brune her og sådan noget. Det kommer til at blive ret cool med husene. Men prøv at se rundt om det her. Det kommer også til at være ret nice, for eksempel. Men prøv at se. Jeg føler, der er et eller andet, der mangler. Men jeg ved simpelthen ikke, hvad det er. Måske noget farve, et eller andet sådan. Altså, er der overhovedet stadigvæk nogen hernede? Ja, de er der sgu stadigvæk. Helt nye, dejlige, ikke mossy bricks. Det bliver fandme. Det er fandme godt. Sådan der. Kæft, man. Hvad siger jeg? Hvad er saveren? Der er vist lige noget, der er lige blevet glemt her. Der er ikke noget, der bliver glemt her hos Spillejans renoveringsservice, du. Det er sgu bare top notch, top dollar. Den her, den skal fandme over væk, gutter. Det er simpelthen. Den skal ikke være her. Væk med det lort her. Vi har masser af farm. Vi har en farmer. Vi skal slet ikke bruge det her mere. Lapper vi lige det til her, fordi det skal vi satanede ikke have noget med at gøre mere, du. Sådan der. Altså, jeg synes sgu, det er fint nok. Altså, fint nok er fint nok. Jeg synes faktisk, det er ret flot. Vi skal bare lige have lavet en eller anden måde, som vi lige kan sådan skærpe det her rundt om-agtigt. Prøv at se. Sådan her for eksempel. Det kunne være ret fedt, hvis vi lavede det sådan. Kan jeg vide, om det så lige virker lidt nu? Nej, det gør det vel ikke. Har vi testet det 100% ud? Ja, der spawner en der, fandme. Skal vi lige have et lille skub, eller hvad? Jeg overvejer faktisk lige at lige stille mig en time ved Iron Farmen. Det kunne vi egentlig godt lige gøre hurtigt.
lige hurtigt en time Iron Farm, og så så har vi fundet ud af det. Så ved vi, hvor meget iron det giver, fordi det lige nu, der virker det faktisk, som om det faktisk virker. Jeg vil bare lige hurtigt sætte klokken tilbage her, hvor vi fandt den. Det var ikke der, vi fandt. Ej, nu blev den helt... Ej, nu blev den ødelagt, da. Gjorde den ikke? Jo, oh my god. Ej. Okay. Okay. Ej, gutter, jeg har smadret den her fuldstændig. Ej, hvad laver jeg? Jeg har ødelagt den her fountain for hårdt ud. Nej, mand, hvad laver jeg? Sådan der. Nu hopper vi simpelthen lige herhen og bygger en lille platform, vi kan stå på. Noget, jeg lige kom i tanke om, det var, at vi skal skulle lige have lavet vores akvarie færdig. Det kan vi lige gøre på et andet tidspunkt. Nu skal vi lige have gjort det her, for klokken er godt nok ved at være rimelig mange. Jeg lige bygger mig en lille ting her. Sådan der. Sådan der. Og lige en platform måske ud her. Nu skete der noget derinde. Se, de spawner sgu. Yeah. Så tager jeg lige... Sorry. Så tager jeg lige tid på min lille timer her. En lille bitte time. En lille bitte time. Så nu faldt den der ned. Sådan der. Nu er den simpelthen død. Vi hopper lige ned og tager looten, så vi ikke... For satan. Det kunne godt have gået rigtig, rigtig grueligt galt, der. Sådan der. Full health. Og så tager vi lige og tager alt det her ud. Og ved du hvad? Vi er sgu så frække, at vi bare lige dumper det væk. Yep. Så trykker jeg på start, og så kører vi fra en time for nu af. Så hopper jeg lige hurtigt herop. Sådan der. Og nu håber vi bare på jeps. Den starter sgu og spawner der. Jeg tror, at vi skulle være rimelig godt. Good to go. Jeps. Vi kører timelapse. Jeg ved jo ikke, om der er spawnet en om bagved. Der kan jeg jo ikke rigtig se en. Lige pludselig så står han bare et eller andet sted. Så hvis der ikke spawner en lige ved vandet nu her, så får jeg godt nok livs på. Hvorfor spawner der ikke nogen? Hallo? Hvad fanden? Nej, please sig, at den ikke er et eller andet sted derom. Please sig, den ikke er derom et eller andet sted. Lad mig lige chest hurtigt. Please sig, den ikke er derom. Please sig, der ikke er nogen derom. Oh nej, på tænk, hvis den er spawnet nedenunder her. Okay, der er heller ikke noget rundt om, så er det egentlig bare, fordi der ikke er... What? Hvad skete der lige der? What? Ej, nej. Hvad laver jeg? Okay. Hvad fanden sker der? Hvad er det, jeg laver, mand? Op. Ud, sådan der. Shit. Men der er ikke noget her. Okay, den er helt gal, gutter. Jeg ved simpelthen ikke. Pause timeren. Det nu gør jeg lige noget her. Og jeg... Kæft, det er træls. Det gør den hele tiden, det der. Prøv lige at sætte slaps derinde, og... så den ikke spawner derinde. Der kommer en mere. Fint nok. Okay, den kan ikke spawne hernede jo. Er den ikke 2-3 høj? Er den ikke det? Er den ikke 3 høj? Jo, for ellers vil den spawne her jo. Den er 3 høj, tror jeg. Tror jeg i hvert fald ikke, den kan nå at være her. Sådan der. Nu røg der nemlig lige en mere ned. Nu burde den i hvert fald slet ikke kunne spawne derinde overhovedet. Det tænker jeg i hvert fald ikke, ellers ville det fandme være et eller andet, der er fuldstændig gal. Så jeg tror, det hele det er godt set. Se, den spawner en mere dernede. Så det er fint nok. Men vi kan jo i princippet aldrig nogensinde være helt sikre. Så vi finder ud af det. Vi finder ud af, om det virker det her. Så jeg tror sgu egentlig virker lige nu, fordi at jeg har ikke rigtig... Jeg synes godt nok, den har spawnet der mange gange i forhold til, at den faktisk godt kunne finde på at spawne ind ved den anden side, så... Jeg tror sgu det virker. Jeg håber fandme. Vi får se. Nej. Hey, men på lige hvad? Det er lige meget, fordi den står...
Hey, den dør. Den spawnede seriøst lige der. Okay, lige det der store hul. Det kan den ikke lide, åbenbart. Så skal jeg fandme give dig en grund til, at du ikke skal spawne der, du. Du er, værsgo. Går lige lidt. Åh, så for helvede. Så kan han ikke spawne der mere, forhåbentlig. Shit, man. Jeg kan fandme love for, gutter. Klokken er godt nok ved at være mange. Og det er mega... Jeg har ikke fortalt det, men jeg er i gang med... Og jeg har en hel masse... Jeg fortalte det til min livestream. Jeg viste faktisk også delene, men jeg har en hel masse computerdele liggende hernede. Hernede, som jeg skal have sat i min computer forhåbentlig i morgen. Og inden det skal ske, så skal der lige ske alt muligt andet, selvfølgelig. Fordi jeg lige skal have backet alt muligt op, og... Det her world skal i hvert fald 100% backes op, og alt muligt shit, så... Det er fandme, det bliver noget af en tøf dag i morgen. Just lige nu, ikke? Det er fandme 100, fordi jeg har ikke set nogen altså spawn på et andet tidspunkt. Og jeg mener, hvis de kan droppe sådan noget 4-5 stykker iron, og på overvejen den står bare... Hvad fanden? Der er sgu da en zombie. Der skal den ikke være, du. Men på lige overvej, det kan bare stå der nede, lige spawn en gang i minuttet, og så bare gather a lot. Ja, okay. Jeg gætter på 5 stacks iron. 5 stacks. Prøv lige vent, hvad skete der der? Hvad fanden skete der der? Hvor kom den fra? Det var mærkeligt, spawnede den der, fordi at... What? Okay, jeg er virkelig forvirret. Ah, sådan en gang igen. Fint nok. Der er cirka gået over halvdelen af tiden. Og jeg tror sgu egentlig stadigvæk, at den ligger på en 5 stacks eller sådan noget, men lad os se, hvad der sker. Stadigvæk 25 minutter tilbage. For helvede, hvad fanden sker der nu? Prøv at se. Der er stadigvæk et svin, der er spawnet derovre. Fanden med, mand. For fanden? Hvad fanden spawner du nu derhen for? Det er satan ned med. Oh my god. Så ser jeg bare det lille svin spawn derhen, ikke? Hvad fanden sker der? Stop! Kan jeg ramme mig herfra? Ja! For fanden! Oh my god! Stop med spawn derhen! Kun 10 minutter tilbage eller sådan noget. Jeg vil ikke have udnyttet... Fuck! Satan! Hvor fanden? Yeah. Sorry, nu gør jeg altså lige sådan her. Fordi at vi er simpelthen snart ved at være done lige meget hvad. Hvad fanden? Ja. Hvem er tog den her ud i det? Hvad fanden kan den spawn deroppe, mand? Jeg tror, vi havde en aftale med ikke at skulle spawn der. Okay, bare dem vi har nakket, mange har vi så 26. Okay. Det er faktisk, og det er bare for dem, vi sådan har, der er spawnet herude og været mega træls. Hvor lang tid er tilbage? Uha, lige om lidt, gutterne. Lige om lidt.
Oh my god. Nu spawner den fandme der. Spawner den. Er vi ikke enige om, den spawnede lige op på kanten der? Er det en ny ting, at de åbenbart godt kan spawne heroppe alligevel? Eller er det fordi... Det skulle være fint, det er sikkert, der er en hel blok, det her. Det her, det tæller som en blok. Det ved jeg fandme ikke, gutter. Men ved I hvad? Der er fandme kun 2 minutter tilbage. Så jeg tænker faktisk lige... At vi stopper timeren. Ej, vi kørte den sgu lige 2 minutter sidst. Men det er jo så lige om lidt, at den er færdig. Kan man sige. Alligevel. Oh shit, shit. Slap af. What? Hvad fanden? Kæft hvor nederen, mand. Kæft hvor nederen. Det eneste, der er mega vigtigt, det er min skide elytra. Det er faktisk bare det eneste, jeg er rigtig øm over. Som var lige der. Fedt. Det var der. Hej. Dumme svin, mand. Du skal fandme ikke skubbe sådan til mig. Nå, lad os se. Er der lige en enkelt? Jeps, der er lige sgu en. Der er sgu lige en enkelt her tilbage. Hvad siger timeren? Åh, oh, den siger simpelthen en time. Så den der, det er simpelthen den sidste. Men imens den lige gør det, så kan vi altså lige se, hvad det her står på. For det er rimelig spændende. Lad os se, om vi har fået noget... fået nogle af de her gunpowders. 19. Det var ikke særlig meget. Jeg havde faktisk forventet meget mere. Men den her, den er virkelig skøft. Jeg ved ikke, hvad der sker med den. Den er virkelig ikke særlig god. Men er I klar? Jeg havde faktisk forventet flere. Der er 3 stacks. Jeg er lidt overrasket. Nej, plus dem her jo. Selvfølgelig 3,5 stacks cirka. Jeg er overrasket. Jeg troede faktisk, der havde været mere. Men ja, det var sgu da... Altså, solid nok. Altså, det var i hvert fald... Det er mindre. Det er mindre, vi nu havde, kan man sige. Så det var sgu da egentlig fint nok. Det synes jeg er okay. Lad os lige lade om til stacks her. Men altså, til gengæld så har vi lige over... En blok, eller en stack iron blocks. Så det er altså, det har vi ikke haft før endnu. Så tusind tak for med. Det var simpelthen dagens episode, og så håber jeg selvfølgelig bare, at I vil skrive ned i kommentarerne, hvad vi skal lave i næste afsnit. Vi ses alle sammen.